Det er knap 3 år siden DBU ansøgte om værtskabet for U21-EM. Nu er der kun 100 dage til Danmark spiller åbningskamp mod Schweiz i Aalborg. Med nuværende turneringsdirektør Christian Bordinggaard i spidsen startede DBU forberedelserne til ansøgning i februar 2008. Selve budet blev afleveret den 16. maj. Torsdag den 11. december 2008 udpeger UEFA's eksekutivkomité Danmark som værtsnation for U21-EM 2011 i tæt opløb med Israel. Første store officielle opgave for DBU kommer allerede i februar 2009, hvor Danmark i Musikhuset Aarhus afholder lodtrækningen til kvalifikationspuljerne til slutrunden. Ligesom Christian Bordinggaard nu for alvor har fået sit at se til uden for banen, så begynder hans bror, landstræner Kjeld Bordinggaard, at danne det hold, der på banen skal kæmpe for guld til sommer. 2009 er præget af både gode og dårlige resultater, men træner Bordinggaard får i løbet af året skabt grundlaget for det hold, der i 2010 imponerer ved en træningsturnering i Toulon, Frankrig, hvor særdeles stærke U21-hold deltager. Med Nicky Bille som topscorer og Mikkel Andersen som turneringens bedste målmand, har holdet nok offensiv og defensiv kvalitet til at nå finalen. Her taber Kjeld Bordinggaards mandskab dog med 3-2 til Elfenbenskysten. Uden for banen er Christian Bordinggaard og de 4 værtsbyer kommet langt med at forberede sig til afviklingen af slutrunden. I efteråret 2010 kommer de 2 næste store officielle opgaver. I oktober trækker man i Herning lod om, hvem der skal møde hinanden i den endelige playoff-kamp til at deltage i U21-EM. Vinderen af hver af de 7 playoff-kampe kvalificerer sig og er sammen med Danmark med i Aalborg, da der en måned efter bliver trukket lod til det endelige mesterskab. Island, Hviderusland og Schweiz ender i gruppe med Danmark. En lodtrækning træner Kjeld Bordinggaard kalder en drømmelodtrækning, og tæt på lige tilfreds er han med spillet i holdets testkampe. I 2011 blev en succesfuld træningslejr i Dubai fulgt op af en fornuftig indsats på udebane mod EM-favoritterne fra Spanien. En kamp, der trods resultatet 1-2 gav fine forhåbninger til U21-EM, der altså går løs i Aalborg, Aarhus, Viborg og Herning om 100 dage.